Kronis. Vi har 80'er fest her på Vandkronen. Og der er vores idé, det er, at det er 80'er fest. Det foregår fra cirka 8 om aftenen til 2 om natten. En billet koster 99 kroner. Og så skal vi have en ordentlig diskokugle, sådan en kæmpe en. Danmarks største. Yes. Og så får de sådan noget udklædt. Som sådan noget 80'er ting. Så har vi vores budget. Jeg har i hvert fald regnet med selv 200 billetter af 99 kroner. Og de skulle gerne blive 24.000. Husk, vi har stadig starten med at betale på 50.000. Så skal jeg se. Så har vi 25 kasser øl, som vi giver 3,3 kroner stød per styk for. Og det er 7.500 kroner uanset. Så har vi noget atelier, det er Sommersby. Så har vi nogle kostymer til garderoben og bartender. På 2.000 kroner. Så har vi 2 dørmænd, som skal være der i. Hvad er det? 6-7 timer. Ja. På 2.000 kroner. Så har vi et overskud på 73.900 kroner. Yes, så har vi et lille arbejdsplan. Vi skal have 3 bartender, og vi skal lige møde lidt inden. Så vi lige er klar til at stille op, og så tror jeg, at vi går bare til luft. Efter vi har rullet op. Så vi har 2 garderobepiger, som var møder lidt tidligere, så til alle folk de er gået ude, så jeg tager imod jakker, så er det 2 dommer til at ja, tage imod billetterne, og så kommer flotskram lige til at tage det, og så skal vi have en afrydder og lige det. Der har vi en lille billet, det er den man køber til de 99 kroner, så skal man så vise den indgang for dem. Der er lavet en plakat, og det er faktisk også vores pressemeddelelse, eller hvad skal man sige. Vores pressemeddelelse, den omhandler faktisk kun IBC, da den IBC-fest, så vi vil ikke sætte den i. Vi vil bare have den op på forskellige tavler. Og der har vi har lavet den helt på grunden af, vi er lidt stolte over. Altså der står, yep, lad os lige.